Hej, Signe og Jens. Dejligt, at vi måtte komme forbi her på Husets Teater og snakke med jer om Lille Eyolf. Lille Eyolf, det er jo et af Henrik Ibsens mere ukendte værker. Det er tilbage fra 1894. Vil I ikke starte med at fortælle lidt om, hvad Henrik Ibsens værk her, Lille Eyolf, overordnet handler om? Vil du starte, Jens? Det handler om en familie, som gennemlever et dødsfald. Barnet i familien dør. Og det vi er sammen med familien en to og en halv dag. Og cirka ja, et stykke tid ind i forestillingen, så oplever de det her tab. Og så følger vi, hvordan de prøver at gennemleve det, kan man sige. Ja. Nu er stykket jo som sagt helt tilbage fra 1894. Hvordan forholder I jer til det? Arbejder I med den tid, eller har I valgt at gøre det mere nutidigt? Jamen, altså, det, der jo er ret fantastisk ved den her historie, det er jo, at den beskriver noget meget menneskeligt og genkendeligt, som fungerer ud af tid. Og vi beskæftiger os ikke med tid i vores bearbejdelse af det, men har ligesom opfundet en tidløs måde at være i det på. Og det har rørt os meget i den her proces, og vi er jo stadigvæk midt i den, hvor stærke tematikker han har fat i, Ibsen, for over 100 år siden, som er noget, der rammer os helt meget i dag. Hvordan man overlever som par, når man oplever det værst tænkelige i livet. Og hvordan vi er sammen som mennesker, og hvordan vores familiestrukturer er. Der figurerer også en halvsøster, som har en meget central rolle, og en ven af huset. Så det er sådan et firekløver, som alle sammen står nogle ultimative steder i deres liv. Mm. Og det har Ibsen på en eller anden måde bare sådan, han har fået skruet det så stærkt sammen. Altså, hvor man tænker sådan, wow, hvor var han dog moderne. Altså, vi har skrællet en masse fra, fordi der stod for meget. Det blev for overfortalt på en eller anden måde, men selve kernen i det har vi egentlig ikke rørt ved. Og den er bare så bundsolid, ikke? Hej. Har Risa været her? Nej, har jeg kun også. Nej. Skal jeg gå op og sige efter? Nej, lad bare være med det. Du tager afsted, kan jeg se. Ja. Ja. Altså konkret kan man sige, at det vi har gjort er, at iscenesætteren Liv Helm og jeg, vi har arbejdet på manuskriptet på den måde, at Liv har lavet en bearbejdelse af stykket, og så har jeg lavet en oversættelse, og vi kalder det, fordi Ibsens norsk er jo tæt på dansk, så det er ikke så meget en oversættelse fra det norske. Det er mere en oversættelse fra noget, som blev udtrykt på en bestemt måde på den tid ind i et sprog, som er sådan, bestræbelsen er, at det skal være en tidløs nutid. Så der ikke er nogen. Vi har valgt at stille skarp på de ting, som er universelle i det, kan man sige, som hverken knytter sig til. Det knytter sig ikke til sådan det moderne gennembrud eller bestemte historiske forhold. Og det sjove ved Ibsen er, at han jo, hvis man ved noget om Ibsen, eller har gået på teatervidenskab og lært noget om det, så Ibsen sådan noget med, at han spiller en rolle for en bestemt udvikling i litteraturen og samfundet og sådan noget. Men Ibsen selv kæmpede hele livet meget hårdt, og helt især i den her sene del af hans liv, hvor det her stykke stammer fra. Han kæmpede meget mod at blive taget til indtægt for alle mulige. Han hed Georg Brandes, som var sådan en stor ideolog og bannerfører i, at nu skulle vi skrive historie på en ny måde og sådan nogle slags ting. Han havde for travlt, synes Ibsen, med at udnævne ham til at være sådan eksemplarisk ideologisk foregangsmand for noget samfundsudviklende, og også helt kvindefrigørelsen. Altså, de fleste kender Nora fra et dukkehjem, og hvor gik Nora hen, da hun gik ud og sådan noget. Det er rigtigt, han tager en masse samfundstematikker op, som på det tidspunkt i det sene 1900 spillede en rolle
for nogle ting, som blev hentet ind i samtalen på et tidspunkt, hvor de var tabuiseret. Men Ibsen selv havde meget travlt med at og mere og mere, som hans liv skred frem med at sige, jeg skriver om enkelt skæbner, jeg skriver om menneskers forhold til det at eksistere. Og det, som gør sig gældende i den der situation, som Signe opridser, det er, at de her mennesker, de kæmper rigtig meget med at komme overens med, hvad gør man som menneske, hvis man oplever det ultimative meningstab. Man kan sige, i en sådan almindelig tidløs nutid, som vi er, så lever vi jo i sådan en verden, hvor det alt det, man kunne kalde metafysisk, alt det, der ligger ud over vores eget. Det har vi enten, så har vi kastet det på porten, altså nogle traditionelle kirkeligheder og sådan noget, spiller ikke en direkte rolle i de fleste af vores, i hvert fald ikke os, der laver forestillingsliv. Det gør det så alligevel på en mærkelig måde, fordi al lovgivning, al den måde, vi sidder og taler med hinanden på, er gennemsyret af, at vi kommer fra nogle religiøse forestillinger, som vi så godt nok har støjet, men som alligevel påvirker os. Det er den ene side af sagen. Den anden side af sagen er, at den her metafysiske orientering, den vinder folk så på alle mulige og i stigende grad meget sådan forestillet individuelle måder, altså nichepræget. Jeg tager hånd om mine metafysiske længsler på den her måde, sammen med nogen, jeg skyper med i andre dele af verden måske. Men det, som Ibsen har fat i, det er at sige, hvad gør man med nogle mennesker, som bliver udsat for det absolut værste, hvis de ikke har nogen institutionaliseret metafysik eller religion at placere det i. Og det værste, man kan forestille sig, sådan helt, hvis man ser på os som biologiske væsener her, man kan sige, hvad er meningen med, at vi er her? Det er ikke godt at vide, men der er rigtig mange af os, som har det sådan, at så er der jo noget med at reproducere os og næste generation. Der kan vi ligesom placere noget hen. Og også nogen, der placerer deres håb om en mening i noget med noget andet. Men børnene er i hvert fald et oplagt ting, som de fleste af os kan være enige om. Det er ret vigtigt, at børnene... Så når børnene bliver revet væk, så sker der noget, som er... Ja, det har han gennemskrevet meget nært og psykologisk og sanseligt præcist. Men der er også en eksistentiel dimension i det, fordi hvad så? Og det gør nogle forskellige ting. Det gør nogle eksistentielle ting. Det gør også nogle rent sådan nogle magtpolitiske ting. Fordi en familie, en hver gruppe mennesker, der er sammen, har også et abonnement på hinanden. Det var lige det, vi snakkede om i garderoben, det der med, vi har abonnement på hinanden i nogle bestemte forventninger til magtbalancen i det her på en arbejdsplads, er det indlysende, ikke? I en familie er det indlysende. Og når der er et familiemedlem, som dør, faktisk det familiemedlem, det er en 7-8-årig dreng, ikke? Mm. Når han falder væk, og den projektionsmulighed ligesom falder væk, så bliver der også en politisk forhandling imellem os. Hvad skal der så ske nu? Og sådan som det har været indtil nu, skal det fortsætte, eller hvad? Så der er jo, en eksistentiel og en politisk udfordring. Og skyld er et stort tema, han også arbejder med, fordi at det bliver en stor ting for det her par, som vi følger, som er os. Mm-hmm. At, altså, hvor meget elskede vi ham, og elskede vi ham nok? Og altså, den dårlige samvittighed og den skam, som de trækkes med, fordi at Ibsen også portrætterer vrangsiden af mennesker, og de mindre flatterende sider af det at være menneske, som handler om jalousi og smålighed og alle de grimme følelser, som vi helst ikke vil stå ved, dem lægger han bare ud. Ja. Det synes jeg også er vidunderligt. Ja. Ikke? Ja, ja. Altså, han er ikke bange for ligesom at gå hele linjen, og han går til grænsen, og han går også over den. Altså, de siger nogle ting, som er vanvittige, både over for hinanden, men også i forhold til det barn. Ja. Og når det barn så pludselig ikke er der længere, så er det som om, at så mister de fuldstændig den sidste rest, de havde af tøjler på en eller anden måde, ikke? Jeg skal ikke lave den engang. Jeg skal
skal ikke lære mere engang. Sæt bare med. Sæt med. Du skal holde på, Jens. For sent. Ja. Jeg har ikke bare blivet. For sent. Hvad sker der nu? Siger jeg et mange ting? Jeg tænker på, om enten så for sent. Enten så lykkedes det ham at få fat på hende, eller også... Ja. For sent. Nå ja, hvad hvis det gjorde det? For sent. Og det er interessant, at i forhold til det, du snakker og spørger om med tiden, ikke? Så kan man sige, at den her skam og skyld, som Signe snakker om, det er altså ikke noget, der knytter sig til nogle bestemte tabuer. Ting, som var tabuiseret på et bestemt tidspunkt af samfundsudviklingen, som ikke er det nu. Det er skrevet ind et sted, hvor det er så nærværende for os, at det har været uhyggeligt at gå og arbejde med, fordi parallellerne fra ens eget liv, de vælter sådan en øje. Vi havde det sådan den første uge, der havde vi som, vi havde været i parterapien helt uden. Ja, sådan føltes det mere eller mindre, hvor man sådan lidt, skal vi ikke tage tidlig fri i dag? Jo, god weekend, vi ses på mandag, måske. Ja, og jeg tror, det understreger en pointe om, at det at være menneske her, ikke, det er jo noget, som er dels betinget af nogle ting, som er konkrete her. Sådan en materialitet havde jeg ikke haft, hvis jeg havde siddet i århundrede før vores tidsregning. Men der er også nogle ting, som er fuldstændig det samme, som ikke er afhængige af det. Og det gør sig på en måde rigtig meget gældende, når det lige præcis kommer til det her med, hvad håber vi på med vores reproduktion af os selv og det, der skal komme efter os. Ja. Og hvor meget identitet, der også ligger der. Ikke? Altså, hvor meget identitet, der ligger i at være nogens partner. Eller nogens mor, eller nogens søster, eller nogens bror. Yeah. Altså al den identitet, vi skaber i relation til andre mennesker, det er han også... Altså det beskriver han mesterligt, synes jeg, i hvor vanskeligt og komplekst det kan se ud. Altså kompleksitet er virkelig sådan... Yeah. Også, synes jeg, et stort tema i den her forestilling. Og hvor meget vi giver til hinanden af den slags ting, af identitet og forståelse af, hvem vi er. Og hvor meget det ligger og balancerer imellem bevidst og ubevidst. Og her ligger meget af historiens sådan komediepotentiale. For der er rigtig meget, som de i den her omskiftelse i kraft af dødsfaldet må opleve, bliver bevidst for dem. Og jeg tror, bliver bevidst for publikum, før end de kommer til bevidsthed om sig selv omkring det. Altså, Ibsen skriver på sådan en vidunderlig måde, så figurerne inde i stykket nogle gange ligger erkendelsesmæssigt bagude for os, der kigger på. Det er jo, man kan sige, det er en historie, hvor der sker noget voldsomt inde midt i. Men det er ikke sådan, hvad man der sker. Det er jo ikke sådan, at når I kommer ind og ser forestillingen, eller så er man ligesom spændt på, hvad der skal ske, for det står i programmet. Men måden, det at det skal ske, og måden, de fald, som er forberedt for de forskellige for illusioner og forestillinger om sig selv, som personerne har, det tror jeg, man kommer til at... Det kan man se, før personerne selv kan se det. Og det vil ligner stykket pludselig helt uhyggeligt og næsten overgangsløst fra de der dybe, tragiske fald, så ligner det den vildeste ind- og ud af dørene komedie. Ja, og det nemlig det der med komedien overraskede mig ret meget, fordi vi kendte jo historien, og den er jo... Som den er. Den er jo frygtelig, punktum. Men i det frygtelige og rædselsfulde land, der ligger der nemlig også så meget humor. Som kommer ret meget bag på mig. Altså, det havde jeg ikke set komme, da jeg ligesom fik præsenteret ideen. Og det synes jeg er meget befriende. Altså, det gør på en eller anden måde også mørket mere mørkt, at der også er noget lys på en eller anden måde. Ja, det kan jeg godt lide. Har du ikke så bedre? Det er hans territorium. Næh, jeg skal lige have det overstået. Ja, jeg kan også. Aha. Ja. Og du tager afsted, kan jeg se. Skal jeg slippe den rundt lidt? Jeg kan godt se efter hende. Nå, for helvede! Nej, jeg elsker, at hun prøver at tjene ham der. Okay. Forfra igen. Ja. Hvordan er dynamikken mellem jeres to karakterer? Ja, vil I ikke fortælle lidt om, hvad det er for nogle karakterer, I spiller? Og, altså, og Rita, hun er lidt sindssyg. Hendes karakter er sindssyg, eller? Nej. Vil du sige det? Ja. Vi er så langt ned i det nu, så det er næsten svært, at sige sådan, altså sådan zoom ud, altså fordi at... Men de er et par, som har været sammen indtil 12 år, ikke? Ja. Og de har nogle... I hvert fald, ham jeg spiller, han har nogle meget faste forestillinger om, hvad hans elskede hustru er, og hvad hun ikke er.
og han har nogle meget faste forestillinger om, hvad det er, der står i vejen for, at de kan mødes. De har begge to et meget, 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 meget stærkt behov for at blive mødt af den anden. Og de forestiller sig også begge to, at de er et meget kompetent par, der kan en masse sammen. Og det er de også på mange måder. De har mange ressourcer. Altså, de elsker hinanden. Ja. Helt sindssygt højt. Mm. Det er vi ligesom ikke i tvivl om. Nej. Men de har fået kørt hinanden ud i nogle hjørner, som det er meget, meget svært for dem at komme ud af igen. Ja. Og de afkræver begge to hinanden noget, som er svært for modparten at give. Og man kan sige, for Rita, som jeg spiller vedkommende, har hun, altså, er det svært for hende at balancere det at være mor. Hun siger på et tidspunkt, at jeg vil ikke bare gå rundt her og være nogens mor. Jeg vil noget mere end det, og jeg vil, at vi to skal være alt for hinanden. Så hun er, altså det, han faktisk beskriver, er jo dybest set en kvinde, der er jaloux på sit eget barn, i forhold til, at det barn står i vejen for det ægteskab. Det prøver jeg at forklare hende, og nogle gange skal man lige forklare det en ekstra gang for Rita. Det kan godt være lidt. Altså, jeg tror ikke lige, jeg forstår, hvad der foregår her nu. Det er jo åndssvagt. Det er ikke hele det her stykke. Er du ikke? Det er okay. Det var en tykning. Ja. Yes. Udover jer, så er der jo også to andre med på scenen. Asta August og Mikkel Hildgard. Hvad er det for nogle karakterer, som de spiller i forhold til den her familie? Og et barn har vi også med. Og et barn har jeg også med, ja. Ja. Asta, hun er søster til din karakter. Og Mikkel er en ven af huset og en bejler til Astas karakter. Og hvordan indgår de i den sorg, som I oplever, da I mister jeres barn? Er det noget, som de tager på sig og også mærker? Ja. Eller? Altså, jeg synes, det er endnu et sted, hvor jeg synes, at det lykkedes Ibsen at vise, hvor vanskeligt det er. For de her to mennesker, som jo begge to også er følelsesmæssigt involveret i den her dreng og hans død. Men hvor svært det er at være tæt på nogen i så stor sorg. Hvor svært det er at placere sig. Hvad skal jeg gøre? Jeg vil gerne løse det for dig, jeg vil gerne tage det fra dig. Men kan faktisk ikke gøre andet end bare at være her ved din side. Altså hele den afmagt, der ligger i at være tæt på nogen, der er i krise, synes jeg er meget genkendelig. Hvor vanskeligt det er. Ja, og så er især søsteren her en meget vigtig driver i forestillingen, også fordi hun har nogle egne forestillinger om, hvad der skal ske i familien. Og noget af det, der kommer op til overfladen, er, som er helt vanvittigt uhyggeligt genkendeligt fra et moderne perspektiv, det er, at når man taler om forestillinger om familie, familie har det vidunderlige komedieagtige over sig, at alle mennesker anser det for at være det mest naturlige i hele verden. Nu er vi weekend, nu er vi fri, vi skal lave noget med børnene. Og det it's supposed to be the most happy thing in the whole world. Ikke? Det er ligesom, det må være. Og i virkeligheden er det enormt komplekst og meget specifikt, hvad eneste menneske forventer sig ind i den der familie. Og hvis nogen nogensinde har prøvet at komme fra en stamfamilie og så blive kærester eller gifte sig med en anden familie, og pludselig møde deres forventninger og nogle underlige nogle underlige andre regler så kender man det der underlige komedieagtige element, der ligger i det, fordi det ligesom udgår under overskriften af, at det her må være den mest naturlige ting i hele verden. Vi er jo i familie, så det mest dejlige må være, at vi bare er sammen og laver noget sammen. Men det går hele tiden galt, og det sender moderne mennesker i voldsom krise, for vi har ikke nogen steder at placere den skyld anden end hos hinanden. Det må være, fordi min kone er sindssyg. Mm. Det er, fordi mine børn er så åndssvage. Mm. Det er, fordi din søster har det helt. Jamen, hvordan var det i jeres familie? Mm. Gjorde med det? Det er da sindssygt. Det er da perverst. Det er da naturligt. Jamen, hvad vil du have af mig? Jeg vil bare have, at du opfører dig naturligt. Jeg ved ikke, om nogen genkender at have siddet over for sin partner og spurgt, hvad er der i vejen? Og partneren siger, jeg vil bare gerne have, at du opfører dig naturligt over for min familie. Det er i spil her, kan man sige. Og det er noget, der kommer, det er noget, der kommer til et voldsomt udbrud, i og med, at barnet dør. Det er sådan, at søsteren har taget et meget stort ansvar for det her barn, og tit
sammen med det. Mm. Og når så pludselig en faktor er ude, så bliver det også, så bliver familien som politisk struktur, som magtforhold tydeliggjort på en meget konfronterende måde, mm. som nogen ikke er parat til at vide om og vide af. Min karakter, det vil han ikke høre tale om. Om andre er meget insisterende på, at nu skal der ske noget. Og på den måde, hvis jeg må lige knytte an, så er der noget sjovt ved, Ibsen er en uhyggelig første gang nogensinde, jeg spiller Ibsen i. Signe er jo ekspert, og har berømmet spillet Ibsen, spillet Ibsen før, men ikke en hvilken som helst Ibsen. Det var meget fantastisk, hvad Signe lavede med Ibsen der, men for mig er det en nyopdagelse at se, hvor vild Ibsen han er som noget skånselsløst menneskelaborant. For han smider nogle mennesker ind i et næsten et dissektionsbord. Og det matcher jo, hvordan vi godt kan lide at spille teater her på Husets Teater. Det er jo tit sådan meget simpelt, og så er det, hvad der sker i karaktererne. Så vi følger de her mennesker over de her dage, og det som er det vilde at opleve, når han dissekerer ind i de her og smider de her menneskeskæbner ind i en meget konkret situation, som bliver udsat for noget meget konkret, så kommer de pludselig til at ligne en udsathed, som er meget gyldig lige nu. Jeg mener, jeg som er midt i 50'erne, føler mig også kastet ind i, at der står en generation på halvdelen af min alder og yngre og råber, hey, hvad skal der ske? Hvad abonnerer vi på? Og jeg har det sådan her, det er jo jer, der har håbet. Vil jeg være det? Det tror jeg ikke. Altså, alle de udfordringer, som vi står overfor som europæer lige nu, med alle de abonnementer på, hvordan vores overlegenhed ligesom kan blive ved med at reproducere sig selv i det uendelige, står overfor nogle udfordringer, som er så akutte og så massive, at de næsten hensætter os i sådan en overgangsløs flakken imellem lammelse, apati, desperat handling, alle de der temperamenter, som man egentlig, hvor ser man dem bedst spejlet, det gør man sgu i teaterlitteraturen, for eksempel hos Ibsen. Der er ikke andet at trække i dig. Hvorfor er det så, at du ikke vil blive herude hos mig og hos Rita? Fordi jeg skal ind til byen, det er der, hvor jeg bor, jo. Jeg skal ind til byen, der hvor jeg bor. Ja, godt. Så kommer jeg ind og så lover du mig, at du snart er her igen. Nej. Nej, godt. Så du vil, så mødes vi så ind i byen. Nej. Nej. Frederik, fordi... Du skal være hjemme nu. Ja. Du skal være sammen med Rita nu. Du skal nu. Du siger, at der er de her universelle temaer, som Ibsen også portrætterer i det her stykke. Er der noget i det her stykke, som adskiller sig fra andre af Ibsens værker? Eller er det det her mere klassiske drama, vi ser udspille sig? Eller er der noget lidt mere surrealistisk eller andre ting? Altså, han har jo nogle toner af noget... overnaturligt gyseragtigt Lynch, et eller andet, sådan, som man ikke helt kan sætte fingeren på præcist. Men det er ikke sådan, det gør det ikke mindre relaterbart, synes jeg. Altså sådan, for mig er det sådan, det er lang tid siden, jeg har haft et stykke dramatik i hånden, hvor jeg kan spejle mig så meget i de konflikter, der ligger gemt. Både i forhold til sådan det at være mor til nogen, og være partner til nogen, og komme fra en familie, som også har nogle mønstre og alt det, som Jens sidder og snakker om. Altså, det rammer mig helt vildt meget med det her materiale, at jeg kan læse så meget af mig selv ind i det. Det håber jeg virkelig, altså det tænker jeg, det tror jeg virkelig, publikum også ville kunne gøre. Mm. Og der synes jeg, det er lang tid siden, jeg har haft noget, som... Det ved jeg ikke, om har noget at gøre med det, hvor jeg er i livet lige nu, og også at være nogens mor og sådan noget, men at det i hvert fald... Jeg synes, det er meget slående, hvor godt det skruet sammen, og hvor,
og hvor mange forskellige ting, man kan læse ind i det. Nu sad vi lige sådan langt om at have søskende også, og sådan noget, ikke? Altså sådan alle de bånd, som kan være svære og komplekse og stærke og uopslidelige også på en eller anden måde, men også smertefulde. Og, så der synes jeg måske, det her, det er sådan... Jeg forstår faktisk ikke, hvorfor det er sådan et af hans mindre kendte stykker, for jeg synes, det... Jeg synes bare, det er virkelig godt. Det er rigtig godt. Ja, fordi jeg bliver nødt til at opføre morgen inden. Ja. Og så kan jeg også... Hvad har jeg lavet? Har jeg bollet i kram? Du tager afsted, kan jeg se. God dag. Ja, præcis. Du tager afsted, kan jeg se. Ja. Aha. Og du får... Du får godt selskab, kan jeg se. Kan jeg sige. Det er rigtigt sige. Ja. Og du kommer i godt selskab, kan jeg se. Ej, Jens, hvad er det stejlige bevægelse, hvor man ligesom bliver rundt om hullet og så op? Ja. Og du, alene, kan jeg se. Ja. Nej, for helvede, undskyld. Jeg siger, du kommer ikke til at se. Hvis man lige skal Ibsen-nørde, bare lidt helt sådan kort, jeg ved ikke, hvor mange af jer som målgruppe, I virkelig interesserer. Vi spiller ikke det her, fordi det er Ibsen, eller fordi det er et mindre kendt værk, eller sådan noget. Vi har ikke den form for interesse. Vi spiller det her, fordi det er det mest brændende. Blændende godt skruet sammen stykke om lige præcis den her konflikt, som vi kunne finde. Men hvis man skal Ibsen-nørde lidt på under 60 sekunder, så kan man sige, at noget, som jeg har opdaget, som jeg ikke vidste før, det er, at Ibsen på det her tidspunkt af forfatterskabet, hvor han skriver det, så er han meget optaget af, dels altså, som jeg sagde før, at gøre sig fri af alle mulige ideologiske overfrakker. Han vil ikke være nogens premierelev i det moderne gennembrud, eller feminismen, eller noget som helst. Han skriver om mennesker, og han har jo det her dogme med, at han altid fører rettergang mod sig selv, eller jeg kan ikke huske det præcise citat, han har. Der er sådan en berømt at digte er at føre at fælde dom, føre retssag mod sig selv, eller sådan noget. Ikke? Og han siger i slutningen af sit forfatterskab, at han vil gerne have, at man læser hele hans værk samlet. Det er selvfølgelig også manisk og megalomant at sige, at jeg har skrevet så meget. Men for mig er det et stikord til at sige, at han på en måde genbesøger det samme uløselige problem hele tiden. Altså et af hans tidlige dramaer er der det, der hedder Brand. Der er der en idealist. Det er tit noget med, at den metafysiske længsel bliver projiceret i en eller anden form for idealisme. Og den idealisme bliver bragt til et fald. Også i den der meget, meget fantastiske præstation, Signe lavede i det stykke, der hedder Bygmester Solnæs, er der også en idealist, som bliver, han skal klatre op til sidst og bliver bragt til et fald. Altså, det er meget sådan. Og så er der nogle kvinder, som sprænger nogle rammer. Altså mest altså, Hilde, som du spillede, men også Nora fra Et Dukkehjem. Mm-hmm. Altså, hvor gik hun ind og sådan noget. Men han, det der med, at han gerne vil have, at man læser hele hans værk, giver mig et stikord til, at han på en måde genbesøger det samme uløselige menneskelige drama igen og igen. Og når vi står som Rita og Frederik, som de her to karakterer står, og til allersidst er efterladt af hele det her kompleks, som er brudt sammen om ørerne på dem og skal træde skridtet, så har jeg det sådan, at jeg kan høre ekoer af alle de par, som har stået i hele hans forfatterskab. De står på en måde med inde i det her. Fordi Ibsen, som den vanvittig store digter, han er, bliver aldrig færdig med et problem og leverer et facit. Nej. Det er derfor, han ikke vil være nogen ideologis bannerfører. Han knaller hele tiden hovedet ind i den her mur med, hvad er det med det her? Og der taler på en måde alle de regnestykker, han har haft, med alle de opgør, han kommer selv fra noget voldsomt religiøsitet og også noget idealisme, som han gør nogle opgør mod, men aldrig bliver færdig med. Der er en masse af det, han, som måske også klinger ind i, hvorfor han skriver så sindssygt gode karakterer. Altså det gør han virkelig som skuespiller af Signe og mig og Asta og
Mikkel, vi sådan her, tak fordi man får lov til at arbejde med det her. Fordi han bliver aldrig færdig. De slæber, som vi jo ikke i vores liv heller nogensinde bliver færdig. Man bliver fandme aldrig færdig. Man slæber rundt på det lort. Og der er mulighed for så meget tolkning i det også, ikke? Der er så mulighed for, at man kan præge det på så mange måder, hvor det kan spilles på så mange måder. Der er ikke sådan, hvor man tænker sådan, når sådan der skal den karakter skæres, og sådan skal den skæres, og så skal de bare... Altså, det er også det, der gør, at vi sådan lige nu er i... Altså... Ved at blive sindssygt. Ja, ved at blive sindssygt, ja. Fordi der er så mange muligheder også for løsninger, ikke? Ja. Og det er jo også det, han gør. Han folder en masse ting ud, men han giver bare ingen svar. Nej. Og det er også det, der synes jeg er vidunderligt. Det er også noget teater, jeg godt selv kan lide, hvor jeg altså selv bliver tvunget til at stille nogle spørgsmål, også til mig selv og til mit liv, og hvordan vi lever det. Fordi det er jo virkeligheden det, han gør. Og fordi de her personer er så indlejret i hinanden, med de krav, de har på hinanden. Mm. Jeg kan kun være mig på min måde, hvis du er dig på din måde. Ja. Og ser på mig med de der øjne, ikke med de andre øjne. Det er nogle unaturlige øjne, ikke? Fordi de er så indlejret i hinanden. Ja, og du gør mig til det her menneske, jeg ikke har lyst til at være. Lige præcis, som vi siger på tidspunkt. Er du sød eller værd? Fordi det er meget ubehageligt for mig, at du gør mig til et menneske, jeg ikke har lyst til at være. Er det mig, der gør det nu? Det er replikker fra stykket, ikke? Ja. Der er det på en måde en forhandling hele tiden. De forhandler hele tiden med hinanden. Hvordan skal det her fortolkes? Hvordan skal det her fortolkes? Nej. Hvordan skal det her fortolkes? Så det er sådan noget, og det er ekstremt moderne. Hold nu kæft, det rammer ned i København 2020. Hvordan skal vi forhandle og genforhandle hinanden, som både er en psykologisk, en seksuel og en politisk... Ja, hvor meget skal man give afkald på sig selv også i forhold til at servicere en familie, at servicere et barn, at servicere en partner og sådan noget, partner, i forhold til den kerne, altså sådan, som jeg også synes er et meget moderne dilemma. Altså, hvor stort et kompromis skal jeg indgå, og hvor stort et afkald skal jeg ligesom gøre for at imødegå alle andre, og hvem er jeg så? Bliv her, Asta. Jeg beder dig som din bror. Tænker I, at det er en forestilling, så, hvor at folk rent aldersmæssigt også, altså hvis man kommer ind og er ung, men også hvis man kommer ind og er gammel, at man kan genkende nogle menneskelige altså, ting i det, ligegyldigt hvad alder man har? Altså at det er nogle universelle ting, man vil opleve, at man også selv går med skildret på scenen? Ja, jeg tænker egentlig ikke sådan, men det gør han nu meget sjældent, altså sådan en målgruppe. Altså, fordi jeg bliver altid sådan overrasket, sådan, så tænker jeg sådan, at de er for gamle til at forstå det her, og så sidder de bare sådan og tænker sådan, nej, jeg har levet et langt liv, jeg forstår alt, hvad du laver. Og omvendt så er der også sådan en ung generation, man tænker sådan, de er fandme skarpe, altså, og nysgerrige og alt muligt. Så jeg vil egentlig sige sådan, jeg synes ikke, man kan snakke om en målgruppe til den her forestilling. Nej, og det er også en af privilegierne ved at sidde på et lille storbyteater i København. Det er noget af det, vi kan. Det er, vi arbejder med mennesker, som kæmper. Og vi havde den meget store glæde, da vi spillede Richard den 3. blev Richard, som er en mand i 30'erne, blev spillet af en kvinde på 55. Og det var der mange, der spurgte til på det der tidspunkt. Men til syvende og sidst, så var der nogle af reaktionerne var på det, når man ser, det var Tammy Øst. Når man ser Tammy Øst spille Richard, så ser man ikke en kvinde, man ser heller ikke en mand, man ser bare en scenisk urkraft. Og sådan, tror jeg på, at det er. Jeg tror, når jeg ser nogle mennesker, som kæmper, noget liv, som kæmper, så er jeg interesseret i det. Og så tror jeg, at man skal fortælle historier. Hvad tid går båden? Godt. Så tager jeg den. Er du med? I taler om, at det jo selvfølgelig er et tungt tema om sorg og den her ulykke, som den her familie kommer ud fra. Men er det sådan gennemsyret i forestillingen, eller er der de her også lidt mere komiske
Ja, og der er også, det er også groteskt, altså, og det er også vanvittigt. Ikke? Altså, noget af det, man dykker ned i, nu har vi jo arbejdet os gennem nogle case stories med det her med sorg og miste barn og sådan noget. Og noget af det første, man bliver klar over, når man kommer tæt på det, det er, at det består af utrolig mange modsatrettede ting. Fordi i virkeligheden så går de her mennesker og spejder efter noget mening, og det, hvis mennesker har oplevet dødsfald i deres nærmeste familie, så ved man, at det, der umiddelbart i hvert fald sker, det er, at meningen kommer meget, meget tæt på med en formulering fra vores instruktør i liv. Meningen bliver pludselig sådan næsten til at række ud og røre ved, og det er næsten for meget. Og det iværksætter, at man gør alle mulige ting sammen, at man... der er noget utroligt, jeg er ked af at sige det, men mange bliver jo virkelig seksuelt opstemte til begravelser eller i forbindelse med dødsfald. Og det er heller ikke sjældent, at der bryder en enorm latter løs. Man kommer tæt på alle de der meget voldsomme ting i det at være menneske, og det klapper man sig ligesom sammen på afstand og kalder sorg. Men det består jo ikke af at sidde og være katatonisk eller... og græde, det består det også af, men det består af nogle vanvittigt mange modsætningsfulde ting. Og jeg vil sige, sådan som stykket er skrevet, eller sådan som forestillingen er lavet, så er det på en måde, det der virkelig ubærligt. Når mennesker bliver udsat for en opgave, som er større, end de kan klare, for eksempel hvis man mister et barn, eller man skal flytte et skab, der er for tungt, så er det både til at grine af og græde over. Det er faktisk ikke sådan, at nu er det sørgeligt, og så har vi lige en lille lys scene. Det er faktisk det, livet, når det kommer tæt nok på, er til at grine af og græde over.